Jamen, jeg ser solen stå og skinne ned. Solen stråler i det her helt fantastiske, massive guldarmbånd, der ligger i det her sorte muld. Altså, så det bliver bare sådan helt fremhævet. Der er vist mange dræbersnegle her i området. Vi er fyldt med ærefrygt og glæde og stolthed og torden og lynild. Altså, jeg har ikke haft sådan en kompleks, voldsom oplevelse af følelser før. Altså, det er over det hele. Det er over det hele. Det er et stort stykke. Det er over det hele. Så nu skal jeg sove godt et par nætter, og så skal jeg bare ud og svinge detektoren helt almindeligt igen.